er et åbent køkken, som altid er klar til at tage en dialog om kost og ernæring. Og vi er der behjælpelige med at få sammensat den tallerken, som lige nøjagtigt passer til dig. Om du dyrker rigtig meget sport, eller du gerne vil passe på vægten, så kom endelig herud, og så tager vi en snak om det. Vi varierer rigtig meget, og der er rigtig meget at vælge imellem, så alle skulle kunne få noget, de kan lide. Vores mad den varierer fra spaghetti kødsauce, som vi alle sammen kender, over i de mere eksotiske. Hver dag er der salatbar, og ofte er der groft brød til maden. I må også komme ud og se, hvad vi laver. Menuen står ikke skrevet på et stykke papir. Det er fordi, vi meget gerne have, at I kommer lidt ud og spørger, hvad vi skal have at spise. Og eventuelt også få lov til at smage på maden også. Jamen, det er jo nogle gange sjovt at komme ud og se, at det smager faktisk ret godt, det her. Jamen, det er sådan, at når eleven har fødselsdag, så kommer de jo tit ud og spørger, om de godt må få ønske. Og så er de får lov til at ønske på deres fødselsdag, så de får deres, de ting, de godt kan lide på deres fødselsdag. Det er de fleste, de vil jo gerne have noget med noget spaghetti, eller kødsauce, eller pizza, eller Big Burger, eller mexicansk mad, er der også nogen, der har ønsket også. Maden er jo også en vigtig del af det at være på efterskole. Så derfor er det lidt vigtigt for os, at vi gør en så spændende som muligt, og så varieret som muligt. Og det gør vi blandt andet ved at servere en masse frugt, og en masse grønt, og korn, og groft brød, og sådan at det bliver varieret. For nogen ved vi godt, at det kan være en stor udfordring. For nogen er det også utrolig anderledes og skal have sådan lidt sund kost. Men vi ved rigtig gerne, om de vil tage den udfordring op. Om det også kan blive en øjenåbner for dem, så de ligesom, når de tager herfra, kan sige, at wow, det var bare godt at være på efterskole. Ja, vi jo serverer 6 måltider om dagen til dem. Og der prøver vi på også at være sunde. De får kun kage en gang om ugen, og derudover får de jo en masse grovbrød og knækbrød og sådan, hvad vi nu kan finde på af spændende og nye ting til dem. Og så får de om eftermiddagen, der bliver der serveret frugt til dem også, hvor de også får en grovbrød sammen med. Vi har 6 elever ude af gangen, de kommer efter morgenmad, hvor de er med til at vaske op og rydde morgenmad væk og støvsuge spisesalen og det bor derinde. Og så hjælper de også lidt praktisk til med herude i køkkenet, så pille og sådan, hvad de nu kan nå, inden vi skal til time. Og så er det også eleverne, der vi forbereder aftensmaden, og så er der et par elever, som sætter aftensmaden frem. Det er vigtigt for mig, at eleverne får noget mad, som de trives godt ved, som giver dem noget næring og noget energi, så de kan følge undervisningen.